jeg har fundet ud af, så står vi herude ved crossbanen i Nørresundby. Og ja, de er ved at gøre klar, så ja. En mand her. Og hvem er du egentlig? Jamen, jeg er Flemming Vad og har kørt cross i 35 år, eller sådan. Okay. Jeg er motorcykelmekaniker, så man er jo i rette sted, når man er her. Ja, det kan jeg se. Hvordan er det at køre i sådan en klub her? Hvad for et sammenhold er der? Der er et utroligt stort sammenhold, og vi er nok også kendt for at have et af de bedste sammenhold i de klubber, der er inden for Lux, som er nogle ungdomsskoler, som er gået sammen, og hvor man så går rundt og kører cross, og der er en 14-15 forskellige klubber rundt i hele landet, hvor man kan gå til cross på offentligt niveau, som det her er. Hvad med entusiasme og sådan noget? Er du den, der står og råber bag ved sidelinjen og siger, kom nu, lidt mere speeder, eller lidt mere bremse, eller... Det kunne jeg godt finde på, ja, men nu her lidt senere i aften, der kommer der en træner udefra, som så skal rykke dem lidt i ørerne og fortælle, hvad de skal gøre, hvad de ikke skal gøre, og hvordan de skal sidde på cyklen og komme rigtig frem på cyklen for at få drejet godt og med god fart rundt i svingene. Okay, hvad kræver det for at køre cross? Hvad koster det for eksempel? Hvad koster sådan en crosser som den, vi har her? Jamen sådan en som den, der står der, den ved jeg, den står der med lige omkring 10.000. Okay, hvad så hvis man skal have en til mig? Jamen, altså man kan komme i gang for nogle ganske få tusind kroner herovre. Hvad er få tusind? Jamen, det er 4-5.000 kroner. Så kan man få noget, som er kørende, og så skal man så have noget udstyr og noget oveni, og det kan man være heldig at finde noget brugt til en 1.500-2.000, så har man et fornuftigt sæt udstyr. Okay, hvad koster det sådan? Er der nogle måneds penge, man skal give? Hvis man er fra Aalborg Kommune, så koster det 150 kroner i medlemskab og forsikring herovre. Altså hvis man ikke er? Så koster det 500. Okay. Nu har jeg hørt, nogle af jer cykler herude og sådan noget. Hvad kører de store cykler, som dem der? Hvad kører de? Jamen så er nogen som de store cykler her oprindeligt. Sådan en som den, vi står ved her med nummer 3 på. Den er oprindeligt født med et 125 motor, altså 125 kubik. Men det må vi ikke køre med herovre. Okay. Der er vi godkendt op til 85 kubik. Og hvor hurtigt er det? Hvor mange heste er det? Den har lige omkring 29 heste på okay. 85 kubik. Og det er hurtigt. Hvor hurtigt? Hvad snakker vi kilometer? Det bliver faktisk ikke rigtig omregnet de kilometer. Det er mere, hvor meget man får den fyret af, ud af nogle lange sider noget. Men jeg vil skyde på en tophastighed omkring 100-120. Okay, og det er børn som mig, der køber sådan en der, eller? Det kunne være sådan en som dig, det kunne være sådan en som mig. Okay. Jeg kan se, man kan da ikke rigtig nå jorden, hvis man er sådan en som mig. Kan man så det? Så vælger man så cyklen ved siden af her, for eksempel den med nummer 84. Ja. Så det der fra fabrikkerne bliver kaldt en høj 80'er. Okay. Og den kan man køre på fra et alderstrin, der hedder 12 til 16 år. Okay. Og så sådan en som den her, den kan man køre fra, man 13-14 år, og så op til ja, 25. Hvor længe har du været herovre, siger du? Jeg har arbejdet herovre i 8 år. I 8 år? Ja. Så du har fået en del erfaring? Den havde jeg, inden jeg kom. Okay. hvem har I her i klubben? Er det nogen, man kender sådan fra de internationale baner? Jamen, der er jo en som vores klubtræner, som lige har trådt ind i lokalet. Han har været ude og køre VM og lidt. Og jeg har faldet ind til lidt VM og noget sådan for år tilbage. Så du har selv kørt? Jeg har selv været på højplan ude og køre, ja. Hvad er det for et sug, der går igennem maven på en, når man sætter sig op på crosseren lige inden DM for eksempel? Jamen, det er det store sug i loopen ude i Tivoli inde i Aalborg. Når man går rundt i loopen, det er cirka det samme sug. Er det det? Ja. Okay.
Kan du give os en rundvisning her på matriklen? Det er meget nemt, ja. Herinde, det lokale, vi står her, det er, hvor vi har cyklerne opmagasineret. Ja. Som er jo godt låst af, og hvis vi kigger lidt op, så har de forskellige unge mennesker, så har de nogle forskellige rum til deres forskellige sager. Pakkenellik og krossudstyr og lidt. Jo. Er der andre rum her? Jamen, det er det. Vi kan prøve at gå lidt videre, så går vi ind i værkstedet. Jo. Hvor vi jo så kan se, der er et par stykker, der er ved at stå og skrue lidt i en Suzuki. Hvor de har lidt problemer med. Der havde vist været noget med et tændrør, så de måtte lige have motoren skilt ad. Jo, og det gør I bare herinde? Ja, det gør okay. Vi. Det hjælper de unge mennesker så godt, som vi nu kan. Okay. Hvad så, hvor I sidder og spiser og sådan nogle ting? Ja, men vi har en kantine her lidt længere inde her. Men ellers så er vi jo stort set selvforsynende med alt, hvad vi skal lave. Vi har drejebænk, vi har svejser. Ja. Så vi kan stort set selv lave alt. Jeg har en motor herovre, jeg skal i gang med lidt senere på aftenen. Okay. Jamen, vi kan prøve at gå lidt videre. Det ser professionelt ud, må jeg sige. Det prøver vi også at holde det. Jo. Men det har jo også lidt at gøre med, at vores forhold er faktisk bedre end de fleste andre klubber. Ja. I og med, at vi har klubfaciliteter, forstået på den måde. Vi har værksted, vi har kantine, hvor vi kan være og sidde og spise. Og mange andre ungdomsklubber, de har dårligt nok en toiletvogn. Ja. Og her, vi har sådan, at vi kan klare det hele. Hvad med banen? Hvordan ser den ud? Jamen, den er cirka 950 meter, banen. Ja, den store af dem, ikke? Ja. Hvor høj er hoppene? Altså... Niveauforskellen er, i det sammenhæng, vi arbejder i her, der er det en af de større. Jeg tror, niveauforskellen er nok 10 meter. Okay. Fra det højeste til det laveste. Jo. Og der er et sted, der går man ud over, der springer man, der falder man nok en 5-6 meter ned. Har I haft nogen uheld? Det kan ikke undgås andet, der ryger et kravben og en lille finger og et ben en gang imellem, men ikke noget alarmerende. Okay, så det er ikke sammenlignet med andre sporttræninger i hvert fald. Okay. Hvor farligt er det her, hvis vi tager go-kart ved siden af? Alting, det er farligt. Det er farligt at stå op om morgenen. Ja. Det er altså... Skal der lidt action på, jamen så er alting farligt. Ja. Så, sammenligner man med fodbold, jamen så er det mere farligt. Okay. Fordi at jamen her, der er man jo egoist, når man er ude og udøve sin sport. Det er man jo ikke. Når man er fodbold, der giver man jo 22 mand en bold, og så kan de så rende lege lidt med den. Her der har vi hver vores cykel at arbejde med. Så der slås man jo både med cyklen og banen og de andre konkurrenter, når man er ude at køre. Jo. Hvad med kost og sådan noget? Er der noget specielt, man skal spise eller drikke, når man skal holde sin form? Eller? Jamen det har jo meget at sige. Altså jo bedre form man er i, desto nemmere har man ved at holde til at køre et heat på et kvarter 20 minutter, hvad heatene nu kører. Ja. Og det, jamen det er jo lidt forskelligt, hvor lange heatene de er, og hvor langt derop i rækkerne man er, hvor meget man lægger i kosten. Ja. Fordi jamen, altså, jo længere man er oppe i hierarkiet, hvis vi kan kalde det sådan, jamen, desto mere vægt begynder man jo at lægge på sådan noget som kost, at man spiser rigtigt og fedtfattigt og holder den sunde linje. Jo. Jamen, ved du hvad, jeg siger mange tak for rundturen her. Ja.